På billedet sidder drengen under træet ved siden af haven og slapper af. Han sidder lænet op af træstammen, og i hånden har han også en tomat eller et æble. Der ligger endnu to frugter i græsset ved siden af ham. Jeg kan se, at hans bukser er blevet godt slidte i løbet af sommeren, for han har nu en stor lap på knæet. Ligesom pigen har han også bare tæer. I haven står et andet, mere traditionelt fugleskræmsel, som børnene har lavet ud af strå og noget gammelt tøj. Fugleskræmslet har også en stråhat på hovedet. Ved siden af det har børnenes hund rullet sig sammen, så den kan få sig en lille lur. Jeg kan se, at alt i haven er ved at vokse sig stort. Der er store græskar, salathoder og kålhoder, mange grønne bønner samt høje majsplanter. I luften ser jeg også en orange sommerfugl. If you would like to support my work making these recordings, please consider becoming one of my patrons by clicking the link to my Patreon profile in the video description below. Also, remember to like this video and subscribe to my channel for more. Thank you!